Godt. Velkommen alle sammen. Jeg håber, I alle sammen kan høre mig. Jeg hedder Christian. Jeg kommer fra Oxfam IBIS, hvor jeg arbejder til daglig som skattespecialist. Og vi har glædet os rigtig, rigtig meget til i dag og til den debat, vi skal have. Vi synes, vi har et mega spændende program og et mega spændende emne. Noget, som vi føler rigtig stærkt for, nemlig kampen mod skattely. Og måske lige ganske kort om os som organisation. Oxfam IBIS, vi er en udviklingsorganisation, der arbejder for at bekæmpe ulighed, og vi arbejder med projekter alt i verden, som Oxfam IBIS særligt i Afrika, Latinamerika og Mellemøsten. Og vi arbejder med både langsigtet udvikling og nødhjælp, og så arbejder vi også rigtig målrettet med det, vi kalder de strukturelle årsager til fattigdom, altså de økonomiske og politiske strukturer, der fastholder fattige lande i fattigdom. Og et af de emner, som vi har arbejdet rigtig meget med, det er skattelyproblematikken. Og det er jo selvfølgelig det, vi skal snakke om i dag. Så lad os hoppe ud i det. Vi har et rigtig stramt program med mange talere. Jeg vil sige lidt om programmet. Vi har et spændende lineup af eksperter og aktivister først, som skal sætte nogle ord på, hvad det er, vi skal snakke om i dag. Nemlig de her EU-skattely. Vi har med os Ludvig Wier, som er forsker og har forsket i skattely. Vi har John Hansen, som er gravejournalist ved Politiken og har dækket nogle af de store skattely-skandaler. Og så har vi Chinay Mukumba fra Just Network Africa, som er en organisation, som Oxfam IBIS også arbejder sammen med. Og så har vi sidst, og selvfølgelig rigtig vigtigt, en paneldebat med to medlemmer af Europaparlamentet, henholdsvis Pernille Weiss, Niels Fuglsang fra De Konservative og Socialdemokraterne. Så det ser vi meget frem til. Vi har nogle få husregler, der kommer i gang. Det er rigtig vigtigt, at I alle sammen husker at mute jer selv, sådan så vi ikke taler over hinanden. Er der også rig mulighed for at stille spørgsmål undervejs, men vi beder jer om gerne at gøre det i chatten. Og der er sådan en funktion, der hedder Q&A, og der må I meget gerne trykke på og stille jeres spørgsmål, når I føler for det. Så skal vi prøve at få besvaret så mange af dem som muligt. Så skal jeg også huske at sige, at vi optager seminaret med henblik på at kunne dele det efter. Hvis der er nogen, der har indvendinger med det, så vil vi meget gerne have, at I nævner det nu. Der er mulighed for, at vi slukker for det, hvis der er nogen, der føler, at det I helst ikke vil have, at det bliver optaget, men så må I gerne skrive det i chatten eller i Q&A. Yes. Godt. Det var sådan lidt om det praktiske. Jeg har meget på programmet, som sagt, så jeg vil egentlig bare springe lige ud i det. Hvorfor er det, at kamp mod skattely er vigtigt for os? Jamen det er det flere årsager. For det første, så ved vi jo, at vi taber en masse penge til skattely. Rundt regnet, så er der forskellige bud på det, men regnet, så mister Danmark lidt over 6 milliarder kroner årligt i selskabsskat på grund af selskabers brug af skattely. Så der er et velfærdstab der. Der er nogle penge, som vi kunne have brugt til uddannelse, til sundhed og til andre ting. Så ved vi også, at skattely er meget koncentreret blandt de allerstørste virksomheder og blandt de allerrigeste, og derfor også med til at øge uligheden. Så er der også en uhensigtsmæssig effekt på vores demokrati, når skattely kan underminere de regler, som vores lovgivere ellers har vedtaget. Og sidst men ikke mindst, og rigtig vigtigt for os, så ved vi, at de her skattely særligt skader udviklingslandene ved at dræne dem for mulige indtægter til investering i uddannelse og andet. Det er ganske kort nogle af de årsager, der gør, at vi sætter kampen mod skattely helt i centrum og har gjort det i over 10 år. Hvorfor så debatten i dag? Vi har valgt at sætte skarp fokus på EU's egne skattely. Og det gør vi egentlig, fordi vi ofte oplever, at når vi snakker skattely, så får vi den her reaktion, der hedder, jamen skattely, det er jo noget med palmeøer. Det er noget, der foregår langt væk, og det er noget eksotisk. Men faktisk så forholder det sig sådan, og det vil Ludvig komme mere ind på,
at langt størstedelen af de tab, som vi har til skattely, det sker til andre lande her i EU, som fungerer som skattely. Der er nogle forskellige tal. Ludvigs tal, som han vil fortælle mere om, viser blandt andet 84% af Danmarks tab af selskabsskat sker til EU-skattelylande. Så mener vi selvfølgelig også, at som medlem af EU, at vi har et særligt ansvar, men også mulighed for at gøre noget ved de her skattelylande. Så det er lidt af baggrunden for det. Og man kan sige, jeg har indsat sådan to billeder her nederst. Det ene er fra Roald Als i Politikken, der har tegnet et skattely. Og det er jo sådan en gængse forestilling med de her palmeøer. Og så har vi et billede ved siden af, som er Holland. Og man kan sige, hvad repræsenterer egentlig skattelyene bedst? Det er sådan lidt også et tema for i dag. Og et lidt sjovt eksempel måske på det var for nylig, da vi snakkede med Børsen omkring, hvor verdens værste skattely egentlig findes. Overskriften er, at vi lukker øjnene for Luxembourg, Holland og Irland, og det er dybt problematisk. Og det, jeg synes, der var lidt sjovt ved det, det var så, at journalisten alligevel valgte at bruge et billede til at illustrere artiklen fra Caymanøerne. Og jeg synes, det er meget sigende på en måde om, hvordan er det, vi tænker og debatterer skatteproblematikken i Danmark, at vi tænker det meget som noget fjernt væk, og typisk har den her idé om tropeøerne. Og det vil vi gerne gøre lidt op med i dag. Udfordringen her i EU er, at vores kamp mod skattely i høj grad er hængt op på en EU's skattelyliste, den såkaldte sortliste. Der er 12 lande på. Jeg har listet dem her. Det er alle som små lande. Det, som EU har sagt, det er, at man har fritaget EU's egne medlemsstater automatisk for den her liste. De er altså aldrig i fare for at komme på EU's egen sortliste over skattely, uanset hvor uansvarligt de opfører sig. Og der har vi i Oxfam prøvet at bruge de kriterier, der er for EU's skattelyliste, og lave en objektiv analyse af, hvilke lande ville egentlig være på listen, hvis vi brugte kriterierne objektivt. Og der kom vi frem til, at der var i minimum 5 EU-lande, som ville komme på EU's egen liste. Men de er altså ikke med, fordi de er for fripas, de er automatisk undtaget. Problemet er jo så, at vi i stigende grad ser en tendens til at bruge EU's egen skattelyliste som rettesnor i kampen mod skattely. Og det gør os blinde. Her er bare nogle få eksempler fra ganske nylig. Vi har haft en beslutning i Folketinget sidste år, der hed, at virksomheder, der søgte om coronahjælpepakker, men som var i et af de her skattelylande på EU's sortliste, jamen de skulle ikke kun få adgang til hjælpepakker. Folketinget er også i gang med at debattere et lovforslag, der vil indføre sanktioner på skattely. Og igen så bruger man EU's sortliste, og det betyder, at EU's egne skattelylande på forhånd er fritaget. Pensionsselskaberne, jamen de er også gået sammen om en skattekodex, og det skattekodex siger, vi vil ikke investere gennem skattely. Igen så bruger de EU's egen skattelyliste, og det vil sige, at de kan frit investere gennem skattelylande som Luxembourg og Holland, som vi har her i EU, og stadigvæk sige, at de ikke bruger skattely, for de har defineret skattely som de lande, der er på EU's liste. Til sidst også et virksomhedseksempel. Mærsk har sagt, at de vil være særlig åbne om deres aktiviteter i skattelylande, og igen bruger de EU's liste, og det vil sige, at vi sætter ikke fokus på de egne skattelylande, vi har her i EU. Og sammenfattende så kan man sige, at vi går fejl, når vi bruger EU's egen skattelyliste. Vi sætter det blinde øje for kikkerten, for vi får ikke fokuseret på de største skattely, som i mange tilfælde er EU-medlemsstater. Og det skader både os selv, men selvfølgelig også verdens fattigste lande. Vi har 5 bud på, hvad vi kan gøre for at løse det her. Der er noget med at få sat en mindste sats på selskabsskatten i EU. Der er noget med at få opdateret nogle definitioner af, hvor noget er en skadelig skattepraksis, som er et arbejde, der pågår netop nu i EU. Der er også et behov for at få reformeret EU's sortliste over skattely, og for åbenhed i de multinationale regnskaber, og få nogle fælles EU-selskabsskatteregler. Jeg vil ikke komme meget ind på det her. Det her det er nogle af de her løsningsforslag, som jeg håber,
vi får tid og mulighed for at debattere politisk hen mod slutningen af arrangementet her i vores paneldebat. Men det er meget, hvad skal man sige, hurtigt nogle af de løsninger, vi ser. Og med de ord, så vil jeg sådan set byde velkommen til det første oplæg. Og Ludvig, der har jeg den glæde at kunne give dig ordet til et kort 5 minutters oplæg. Tak for det, Ludvig. Jamen, mange tak. Mange tak for muligheden for at give en lyn gennemgang af vores forskning. Jeg kan ikke dele skærmen, men nu, Christian, for jeg tror lidt, du skal trykke stop share. Perfekt. Sådan. Så kører vi her. Okay. Så en lyn gennemgang her af min forskning sammen med Gabriel Zucman fra Berkeley og Thomas her fra København. Vi har lavet et forskningsprojekt, som vi har kaldt The Missing Prophets of Nations, som er fundamentet for meget af den diskussion, der er om skattely i dag, også nogle af de tal, som Christian her citerede. Det er et projekt, hvor vi estimerer, hvor meget profit, som multinationale selskaber, jamen de kunstigt flytter til skattely hver eneste år. Og det gør vi simpelthen ved at sammenligne den rapporterede profit i hver enkelt land med den økonomiske aktivitet i de selv samme lande. Og det, vi opdager, når vi gør det, jamen det er, at mængden af profit, selskabers overskud i skattely, jamen den tilsvarer på ingen måde den økonomiske aktivitet i de selv samme lande. Og baseret på den observation, jamen så tør vi så godt at sige, jamen det er fordi, at profitten er blevet kunstigt flyttet til de her skattely. Den er ikke blevet skabt i selv samme skattely. Det er lige vigtigt at pointere, at vi estimerer ikke tabet forårsaget af privatpersoners brug af skattely. Det lader vi andre om at gøre. Okay? Så hvis vi lige træder et skridt tilbage, jamen hvordan fungerer skattely for selskaber helt lavpraktisk? Så fidusen er, at det handler om at simulere, at dit selskab tjener sine penge i et andet sted, end det rent faktisk gør, og det sted skal helst være et skattely. Så hvis vi for eksempel kigger på Danmark, så har vi en effektiv selskabsskat, der er omtrent 20%. Hvis vi sammenligner det med Irland, jamen, så har de en selskabsskattesats, der er omtrent 5%. Så hvis du er et multinationalt selskab, jamen, så formår du at spare 15 øre i skat, hver gang, at du flytter 1 krone i skattepligtigt overskud fra Danmark til Irland. Så du har et stærkt økonomisk incitament til at gå i gang med at prøve det. Og hvordan gør man så det? Jamen, det har jeg ikke tid til at forklare. Men jeg vil gerne reklamere for den her artikel, som jeg hjalp Zetland med at lave, hvor vi prøver at gå meget sådan lavpraktisk til værks. Og der er også et stort debatspor efter den. Så prøv at gå eventuelt ind og kigge eller lytte til den, hvis I er mere interesseret. Hvis jeg skal prøve at formidle vores forskningsresultater i én graf, så er den her et godt bud. Så her kigger vi kun på amerikansk ejede selskabers profit rapporteret i udlandet. Så y-aksen her er, hvor stor en andel af amerikanske selskabers profit rapporteres i forskellige lande. Okay? Det andet, jeg så vil have, I skal bemærke, det er landenavnene især her. Ikke? Så hvis vi kigger i 2018, så har vi, at amerikanske selskaber rapporterede mere end 50% af deres udenlandske profit i de her lande. Og så vil jeg gerne have, at I bemærker, hvordan at I ser ikke Kina, I ser ikke Tyskland, I ser ikke Indien, Spanien, Japan, I ser ikke nogen stor global økonomi. I ser en masse bitte, bitte små lande, som alle sammen i praksis er skattely. Irland springer for eksempel i øjnene, som altså på papiret tjener over 10% af den samlede indkomst genereret af amerikanske selskaber i udlandet. Så jeg vil se det her som et uomtvisteligt bevis på, at der er i ingen verden, at de her få lande har genereret profit tilsvarende den økonomiske aktivitet i de her lande, så profitten er altså blevet
flyttet kunstigt derhen, og det er en stor mængde af profitten, der er blevet flyttet kunstigt derhen. En anden ting, der er værd at bemærke, jamen det er, hvis vi går helt tilbage til 1966, jamen så var det her faktisk ikke et problem. Så overskudsflytning til skattely er et problem, der er steget støt fra 60'erne frem til i dag, og der er på intet tidspunkt, at den her stigning er blevet rigtig stoppet. Så hvis vi går helt op i helikopteren, jamen, så finder vi altså, at multinationale selskaber globalt set, jamen, de flytter over 5.000 milliarder årligt til skattely. Det medfører et tab på ca. 10% af de globale selskabsskatteindtægter. Vi finder også, at EU-højskattelandene, såsom Danmark, Frankrig osv., jamen, det er de allerstørste tabere. I gennemsnit mister EU's højskattelande 20% af selskabsskatteindtægterne. Og det gør de præcis, fordi at verdens største skattely, jamen det er også EU-landene. Så EU-højskattelandene er de største tabere i det her spil, på grund af, at verdens største skattely, for eksempel er Irland, der tiltrækker næsten 1.000 milliarder kroner i kunstig profit. Og hvis vi zoomer helt ind på Danmark, jamen så estimerer vi, at Danmark taber 6,5 milliarder kroner årligt, hvilket svarer til ca. 10% af de danske selskabsskatteindtægter. Så der er grund til at være glad for, at Danmark ikke ligger helt i bunden her af tabere, men det er stadig et betragteligt tab, som Danmark har årligt. Den fulde forskning og et kort over vindere og tabere og podcast og meget mere kan I finde inde på vores hjemmeside missingprofits.world, der vi blandt andet kunne gå ind og dobbeltklikke på Danmark, og så vil I simpelthen kunne se, jamen til hvilke EU-skattely taber Danmark vores indtægter, og meget, meget mere. Tak for jeres opmærksomhed. Tusind tak, Ludvig. Super skarpt, og lige på de 5 minutter. Det var rigtig, rigtig spændende at høre og få sat nogle tal på, og interesserede folk kan selvfølgelig gå ind og klikke sig igennem. Det kan kun anbefales til en super overskuelig hjemmeside, jeg har fået lavet. Jeg vil gerne nu give ordet videre til John Hansen, journalist ved Politiken, som har dækket og arbejdet med nogle af de her meget store skattelylækager. Så John, ordet er dit. 5 minutter igen. Tak. Tak skal du have. Det er fuldstændig rigtigt. Jeg har arbejdet med skattely i mere end 15 år. Og det glædelige, jeg kan konstatere, det er, at verden faktisk går fremad. Reglerne bliver bedre. Der er ikke længere helt frit spil for skatteomgåelse, skatteunddragelse og skattesnyd. Der er rigtig, rigtig lang vej endnu, men jeg glæder mig over, at der trods alt sker fremskridt, for det gør der. Og der kan man sige, at fremskridtene er ikke sket, fordi politikere af egen drift har handlet, eller virksomhedsejere af egen drift har fundet ud af, at det nok ikke rigtig holder, hverken moralsk eller på andre måder, at unddrage sig de byrder, som andre i samfundet er med til at bære. De her forbedringer og ændringer, de er simpelthen kun sket, fordi politikere og virksomheder er blevet tvunget til at handle. Og de er blevet tvunget, fordi medier har været i stand til at afsløre, hvad der foregår. Og det har haft slagkraft, fordi det i mange tilfælde har været store internationale mediesamarbejder, som har været i stand til at sætte en dagsorden og holde fast i den, indtil at man kom forbi det punkt, fordi sådan er det jo tit, når der opstår ubehagelige ting, så tænker man i første omgang, måske går det over snart, så behøver vi ikke gøre noget. Men vi var i stand til at fastholde den her dagsorden i så lang tid, at man indså, at vi er nødt til at gøre noget. Og så kan man jo se, at når ting kommer ud i det åbne, så ser de pludselig anderledes ud. Jeg kan huske, en af de første større, vi lavede, Luxembourg, er ikke et skattely, det hævdede Jean-Claude Juncker, da han lige var tiltrådt som EU-kommissionsformand i 2014, hvor vi med det, der hed LuxLeaks, afslørede, hvordan han selv, altså Juncker selv, som finans- og premierminister, havde været med til at give multinationale selskaber hemmelige skattefordele, som udhuler, og jeg taler ikke i datid, for de gør det stadigvæk, andre EU-landes skattegrundlag. Og da vi med Panama Papers afslørede, at Nordea, den store nordiske bank, Nordea var blandt verdens 10 største aktører, når det handlede om at etablere skattelyselskaber via advokatfirmaet Mossack Fonseca i Panama, så tog Nordeas ledelse kraftig afstand fra det og lovede oprydning og forandring, efter at de få dage forinden havde løjet om det og hævdede, at det hørte fortiden til.
Det var ikke fortid, det var noget, man gjorde i Nordea, så længe det kunne foregå i det skjulte, og der var ingen, der syntes, der var noget mærkeligt ved det. Men så snart det kom frem i dagslyset, så holdt det ikke længere. Og man kan sige, at hver gang det skjulte, det bliver bragt frem i offentligheden, så skaber det mulighed for forbedringer, for at verden rykker en lille smule i den rigtige retning. Prøv at tage det seneste eksempel, det som hedder Open Lux, eller Open Lux, som var noget, som kørte her i februar og marts, og det blev til, fordi de mange afsløringer, som var lavet i fortiden, de havde ført til krav om, at landene indfører åbne register over beneficial owners, altså egentlige ejere af selskaber. Og et af de ikke alt for mange lande i EU, som i hvert fald er kommet i et stykke med at lave sådan register, det er faktisk Luxembourg. Og det var de åbne data, som kollegerne på den franske avis Le Monde brugte til de afsløringer, de lavede i OpenLux. Hvor en af de vigtigste ting i mine øjne var, at altså for det første var det meget interessant at se en opgørelse over, at der ligger 33 billioner kroner i Luxembourg, som er formuer i fonde af forskellige slags kapitalfonde osv. Der er kun ét land i verden, der har flere penge liggende i fonde, det er USA. Og når man tænker på størrelsesforholdet, så er Luxembourg interessant i den sammenhæng. Og hvem der ejer de mange penge, det er de allerfleste tilfælde umuligt at finde ud af. 8 ud af de 10 private investeringsfonde i Luxembourg har ikke oplyst, hvem pengene egentlig, hvem der egentlig ejer de her penge. Og der kan man sige, okay, pointet er, at vi i hvert fald ved, at folkene skjuler de her oplysninger i Luxembourg, og det ved vi, fordi Luxembourg er blevet presset til mere åbenhed, som kan bruges af offentligheden. Og altså, hvis de her oplysninger alene var en sag for myndighederne, så ville vi aldrig få det at vide, og informationerne ville sandsynligvis aldrig blive brugt til noget. Man kan prøve at se, hvad EU-parlamentarikeren Svend Giegold, han har skrevet i dag om en undersøgelse, der skal vise, hvordan landene bruger de regler, der er lavet for at komme for at underrette hinanden på en måde, så man undgår skatteunddragelse. Det går ikke særlig godt med det. Så derfor, man kan sige, noget af det, som er i gang, er jo og som Christian også nævnte, er jo den her land-for-land-rapportering. Og det store stridspunkt i den er, skal det kun være myndigheden, der ved det, eller skal de være offentlige, de rapporteringer? Og de skal i mine øjne være offentlige. Hvis ikke de er offentlige, så hjælper det ikke en bjælle. Tak. Tak for det, John. Og det kan vi jo kun sige os selv enige i, at det skal være offentligt. I would now briefly switch to English, because we have a distinguished speaker also participating, who will do her presentation in English, which is Chinay Mukumba from the Tax Justice Network Africa. So Chinay, if you wouldn't mind, please, your 5 minutes will begin now. Thank you. Great, thanks. So, Christian, can you hear me? Yes, we hear you. Okay, perfect. Thanks so much, Christian, for the invitation to come and speak. Chinay, can you hear us? We are having a slight technical problem, I think. Vi giver lige Chinay en mulighed for at se, om hun kan komme på igen. Chinay, can you hear us? Can you hear me? Yes, we hear you now. We lost you for a very brief moment there. Okay. Let's try again. Maybe if there's a connection issue, try to switch off your video, but let's see if it works. Yeah. Okay, perfect. So thanks again for inviting me to speak on this platform. It's something that us at Tax Justice Network Africa are very passionate about and do a lot of research and advocacy on. And so I think with regards to the actual topic in hand, the existence of tax havens in developed countries have a very significant negative effect on developing countries. Specifically, I obviously work on the impacts of tax havens on the African continent. And so what I can communicate to you is that, you know, based off of the most recent research, Africa loses up to $90 billion
annually due to the existence of tax havens. This is money that is leaving the continent and money that is essentially not remaining within the continent and being used for different purposes that could benefit the population. To maybe put that into a bit of context, I mentioned that Africa loses $89 billion, but Africa receives on an annual basis $54 billion in terms of overseas development assistance. So we are actually losing almost double the amount of money that we receive as aid from rich countries. And it begs the question, right? What is the more sustainable way of contributing to Africa's growth and development? And in addition to that, if we were able to keep within the continent the money that we lose to tax havens, we would have covered half of the financing gap that we have as a continent to help us achieve the sustainable development goals. And so it's a very, very significant amount of money that's leaving the continent and essentially going to tax havens. Often the conversation is, you know, look at the African countries, it's obviously due to corruption and to the politically exposed people within the continent. But one of the things that we do at TJNA is discuss that when you are looking at the discussion around illicit financial flows, you need to recognize that it's not a problem that is only due to the situation within the African continent, because at the end of the day, the money that is leaving the continent is actually going somewhere. It has a place to go. And it's as a result of these tax havens and these places where it can go that we see it leaving the continent. And so our call is at a global level. Our call is to reform the international financial architecture to say that you need a multi-pronged approach to addressing this issue of illicit financial flows. I know that the EU has a blacklist of countries that they deem, you know, to be of concern. But a study that was released, I think it was just 2 weeks ago, by Tax Justice Network Africa, brings a different spin to this. Basically, what it does is it looks, of course, at the different loopholes that exist within within countries. But then what it also does is then looks at the extent to which those countries contribute to illicit financial flows within the global space. And when you take a look at the top 10 countries that fall within that corporate tax haven index, six of them actually fall under the EU and other sort of overseas territories. And so what it means is that there is a significant amount of money that's leaving the continent and actually going to the European Union. And in terms of impacts, it's devastating because of course Africa already is home to a significant amount of the poor population at a global level. What it means is that we do not have the resources to plow back into our economies to be able to the issue of inequality and to address the issue of severe poverty that affects primarily women and children. And I say primarily women and children because often this money, if maintained within the country, is spent on public services, is spent primarily on, say, education, health, and the social protection sectors. And it's primarily women that are accessing these public services because of their limited access to the labor force. And so at the end of the day, when we see this money leaving the continent and going to tax havens, it's really a human rights concern because it's affecting the ability of Africans, particularly the most vulnerable and marginalized, to have access to a dignified life. And so I think, you know, when we're having this conversation, it's so important to look at that context. It's so important to look at it within the larger scheme of things. What we need to do is address the loopholes within the international financial architecture. It is imperative that the EU and its overseas territories address this issue, because at the end of the day, like I said, it has more than one cause. It's in primarily when you're taking a look at,
you know, the major cause of illicit financial flows out of Africa, it's largely due to corporate tax evasion. And I think about 6% of it is due to corruption. So I think addressing the issue of multinational companies, addressing the issue of them, you know, sending their profits and their revenues to tax havens is key to helping Africa address a significant amount of its issues in a sustainable way. So Christian, I'm happy to answer any further questions that you have, but thanks for the opportunity and I hope that was helpful. Thank you so much, Jenai. That was very excellent. I think it's really helpful to be reminded that this is not only about big numbers. It's very much, as you say, a human rights issue, a gender issue and a youth issue, and something that affects the whole world and not just the EU. So thank you so much, Jenai, and I'll now switch back to Danish, unfortunately, but we're very, very happy to have your contribution, and everyone is welcome to ask also questions in the Q&A directly to you, Jenai, and you have promised very gracefully also to help send written responses if anyone have questions to you after after the panel. So thank Great, you so thanks. Much. Thanks, Christian. Sure, no problem. Great. Og med det, så har vi faktisk nået til det, vi har glædet os særlig meget til, nemlig også at have en debat. Og til det formål, så har vi to folk, som jo faktisk har indflydelse, magt og stemme i EU til at rejse nogle af de her problematikker. Vi har nemlig Pernille Weiss fra De Konservative med, som sidder i Europaparlamentet, og Niels Fuglsang også fra Europaparlamentet for Socialdemokraterne, som har været så venlige at sige ja tak til at deltage i dag og til at stille op til en kort debat. Jeg skal minde jer alle sammen om, at I er velkommen til at stille spørgsmål til vores panelister, hvis I har noget, I gerne vil have dem til at forholde sig til, eller hvis der er noget af det, de siger, I gerne vil have uddybet. I så fald skal I skrive i Q&A'en. Men jeg vil kort give ordet til dig, Pernille, først til en meget, meget kort runde, hvor du har mulighed for at kort at sige lidt om dagens emne, nemlig hvad stiller vi op med EU's egne skattely. Og jeg vil sige 3 minutter max. Jeg ved, det er meget lidt, men så prøver vi at få nogle spørgsmål i spil derefter. Tak. Jamen, tusind tak, og tak for at give os politikere endnu mindre tid end det, der egentlig lå i programmet. Det synes jeg er rigtig, rigtig fornuftigt. Også fordi spørgsmålet er, hvor meget jeg i virkeligheden behøver at gentage over for lige netop jer, hvad jeg står for. For det ved I jo godt i forvejen, ligesom at jeg også godt ved, hvad I står for på den her dagsorden. Og det præger jo i høj grad også den her eftermiddag, hvis vi nu skal være ærlige. Så hvis jeg skal skyde nogle kugler afsted til debatten, så handler det for mig at se rigtig meget om, hvorvidt vi kan finde hinanden i et fælles niveau af ordentlighed og redelighed og fakta i den her meget, meget komplicerede debat. Det tror jeg i hvert fald, vi godt kan være enige om alle sammen, at det her det er et meget, meget kompliceret område. Hvor det at have et nøgternt og et objektivt og et seriøst sted at diskutere, hvordan vi får adresseret nogle af de udfordringer, som den seneste indlægsholder jo har nogle pointer i. Men også når du starter med at give mig ordet ved at tale om, hvad gør vi med EU's egne lande på i forhold til skattely. Så er der en risiko for, at vi blander rigtig, rigtig mange ting sammen på en måde, så det bliver svært at navigere i forhold til at opstille en eller anden form for, hvad skal man sige, trappemodel for, hvor starter vi og hvor slutter vi i respekt for, at vi så politisk kan være uenige i, hvor meget og hvor mange skal blande sig i det, der også er et myndighedsspørgsmål i forhold til at sikre, og det er jeg jo som lov og orden konservativ, meget en advokat for, nemlig at folk skal fandme opføre sig ordentligt, og det skal man også, når man skal svare sin skat. Så jeg er jo som politiker meget optaget af, hvordan kan jeg være med til at påvirke, at vi får fakta på bordet, men også får det på en måde, sådan så at vi ikke skyder os selv i foden i forhold til, at
at EU og EU's lande skal forholde sig til, at vi skal være attraktive som lande at drive virksomheder i og skabe arbejdspladser i. Og der er jeg lidt ked af den indimellem meget politiserende omgang med dele af fakta, som gør, at vi meget hurtigt får en sort-hvid diskussion om, at det mere handler om politik og ideologi, end et respektfuldt og ærligt ønske om, at de fleste mennesker og de fleste virksomheder, de opfører sig faktisk meget, meget ordentligt og vil gerne overholde reglerne og vil ikke, om jeg så må sige, stilles til ansvar for alverdens problemer i hele verden uden for egen rækkevidde. Så det er sådan mit take på det. Og det er også derfor, at der, hvor jeg starter, det handler meget om den her såkaldte skattebase. Altså, hvordan er det, at vi får et mere klart og tydeligt sprog for, hvordan lignes der skat i de enkelte lande? Fordi det er jo selv noget af det, som virksomhederne er inde på, at det kan være utroligt svært at gennemskue, om rent sagt også konkurrenterne i eget marked svarer den skat, som at de skal. Og der tror jeg, at vi vil starte et rigtig godt sted, hvis vi får styr på en fælles base i EU, så vi har et ordentligt sprog at gøre det på. Og så dernæst, at vi ikke misser vores opgave i som EU, at være en del af det internationale samarbejde og presse på i regi af OECD, for at det her det bliver en global, en international måde at løse udfordringerne på. Og så giver jeg mig ikke en tøddel, bare for lige at annoncere det for en sikkerheds skyld, jeg giver mig ikke en tøddel på, at skattepolitik, det er en national kompetence. Ligesom det at indrette så meget andet i et land er en national kompetence, hvor det enkelte land med sin egen befolkning finder ud af på lokalt nationalt niveau, hvordan er balancen imellem, hvad du tjener og får lov at beholde, og hvad du smider ind i fællesskabet. Det er sådan min bullet point. Masser af fakta, men også respekt for, at det er altså en national kompetence at passe på sin og designe den skattepolitik, som man har. Alt inklusive skat på virksomheder, skat privat og afgifter, og jeg skal komme efter dig. Super. Tusind tak, Pernille. Og vi håber selvfølgelig, at vi kan holde debatten netop på det fakta og ja. Respektfulde. Så tusind tak også for at stille op for det. Niels, jeg vil gerne høre fra dig kort også, og jeg skal måske også sige, at Niels, du har sagt, at du bliver nødt til at smutte formentlig nogle få minutter før 4, fordi jeg ved, at du har et andet arrangement også. Men Niels, hvis du kan holde det ganske kort også, så der også er tid til lidt spørgsmål fra publikum. Tak. Ja, tak skal du have, Christian, og tak til de mange de spændende ting, vi har hørt her fra de forskellige oplægsholdere. Jeg synes, det er et ekstremt relevant emne, I sætter på dagsordenen her. For mig at se, så er sådan noget som skattely, det er jo i virkeligheden et af de bedste argumenter for EU, men det er også en af de største skuffelser ved EU. Altså, det er et af de bedste argumenter for EU, fordi vi kan ikke løse de her problemer alene. Der er tale om multinationale selskaber og internationale kapitalstrømme, som vi kan sætte en skat i Danmark, men hvis man bare kan føre pengene ud af Danmark til et land med en skatteprocent nær 0, så kommer vi ikke så langt, hvis ikke vi arbejder sammen i for eksempel EU. Men det er også en kæmpe skuffelse, at EU ikke har løftet den her opgave, og ikke har formået på nogen måde at løse det her problem. Vi har nogle forslag på bordet. Christian, du nævnte en række af dem til at starte med, og dem er jeg fuldstændig enig i. Altså, det er minimum selskabsskat, det er en fælles selskabsskattebase, det er offentlighed i regnskaberne, altså country by country reporting. Og det er en skattely liste, som ikke kun som indeholder de reelle skattely, vi har i verden. Det gør den overhovedet ikke i dag. Hverken dem uden for EU, for eksempel Cayman Island, som er nok verdens værste skattely, som ikke er på listen, men heller ikke de EU-lande, der også er skattely, Holland, Luxembourg og andre. Jeg vil sige, jeg synes grundlæggende, det er noget vrøvl, det Pernille Weiss siger omkring, at skattepolitik, det skal bare være et nationalt ærende, og det skal EU ikke blande sig i ved at lave en minimum selskabsskat. Fordi, ja, det kan vi godt lege, at det var en dejlig forestilling, hvis det var et nationalt ærende.
Men vi har jo mistet vores nationale suverænitet på det her område. Altså sidste gang vi tjekkede, der betalte Facebook i EU 0,03% skat, Google 0,8% skat, Apple 0,005% skat i Irland. Hver gang vi køber en Apple-telefon, bliver overskuddet overført til Irland, og de betaler en skat på under 1%. Er det Folketinget, der har bestemt det? Er det vores nationale suverænitet og demokratiet i Danmark, der har bestemt, at skatteprocenten skal være så lav? Nej, vi har bestemt i Folketinget, at skatteprocenten på selskabsskat er 22%, men det er der jo ikke nogen af de selskaber, der betaler. De er ligeglade. De overfører bare overskud til et andet land. Så vi har mistet vores nationale suverænitet. Og hvis vi vil have den tilbage, så bliver vi nødt til at samarbejde i EU. Så bliver vi nødt til at sige, at der er et bundniveau for selskabsskat. Og faktisk har vi netop haft en afstemning i økonomiudvalget i dag, som er særdeles gode nyheder, nemlig at et stort flertal i Europaparlamentet i økonomiudvalget, nu skal den senere stemmes på plenaren, den her rapport, et stort flertal siger, at vi vil have en effektiv bund under selskabsskatten. Det er både Socialdemokraterne, og det er de grønne, og det er de liberale, og det er de konservative. Så Pernille Weiss er faktisk en af de eneste, også i sin egen gruppe nu, der ikke vil have det her minimum selskabsskat i EU, og altså en af de mest fodslæbende på det her område. Men jeg synes bestemt, minimum selskabsskat i EU og en EU-skattelyliste, der også inkluderer de skattely, vi har i EU, det må være nogle skridt, vi skal tage, og det skal være nu. Tak. Det siger jeg tusind tak for. Der kommer allerede et spørgsmål ind, og det vil jeg egentlig gerne prøve at få jer til at forholde jer til det her. Det kommer fra Adam Christensen. Han spørger blandt andet, om det er sådan, at de fleste store virksomheder, som opfører sig ordentligt. Men den anden del af spørgsmålet, som jeg gerne vil kunne tænke mig at høre jer begge to på, det er, er det her et problem, der går i den rigtige retning? John nævnte i sit oplæg, at der er sket noget faktisk. Men Ludvig havde også en graf, der viste, at nærmest sådan år efter år, så var der en større andel af de her amerikanske selskaber, der endte i skattely. Hvis vi nu siger, at Ludvig om 10 år skal opdatere sine forskningsresultater, tror I så, at det ser bedre ud, end det gør i dag i forhold til, hvor central rolle EU's, nogle få af de her EU-lande har i det her globale netværk af overskud? Måske dig først, Pernille. Tænker du, at vi om 10 år ser en anden situation, eller bliver det værre, eller hvordan tænker du? Jamen altså, nu tror jeg i Folkekirken og ikke så mange andre steder henne. Men jeg vil godt lege med på lejen. Og jeg tror faktisk, at vi vil se, at der er sket en positiv forandring. Fordi Niels Fuglsang har jo ikke ret i mange af sine påstande. Og især ikke den, at vi har tabt suverænitet på området. Tværtimod, så er det faktisk det, som jeg forsøger at holde fast i på det her område, for vi netop også som Danmark kan være med til at påvirke kursen og retningen. Det er jo også det, som blev sagt, at den indlægsholder, der sagde, at der var alt andet lige sket noget positivt. Det skrev jeg i hvert fald ned. Jeg glemte bare at skrive navnet ned. Og det er jo også det, som vi hører over fra kommissionen af, at siden at man blev opmærksom på problematikken for alvor for i den forrige regeringsperiode eller i den forrige valgperiode, så er der sket en større grad af lignings, altså skattelignings kontrol i medlemslandene, og en større grad af bevidsthed på området, og også villighed til netop at have den her fælles base, som man imellem myndighederne kan sikre sig, at der bliver lignet den skat, der skal lignes. Så jeg er ikke enig i præmissen om, at det hele bliver bare værre og værre. Tværtimod, også fordi, at det vi hører fra især tredje verdenslande, er en større grad af politisk tydelighed i det internationale samarbejde i retning af, at vi får strikket de spilleregler sammen, som gør, at der ikke er mulighed for at undertrykke det vækstpotentiale, der er i tredje landene. Så jeg vælger at tro, også uden for Folkekirken, at på det her område, så tror jeg faktisk, vi vil se, at det har ændret sig i en positiv retning. Men det kræver selvfølgelig, at man også indimellem vil
sluge nogle politiske kameler, ideologiske kameler i retning af at netop holde sig til fakta, og også have en seriøs og nøgtern snak om, hvordan er det, vi får lavet en balance imellem national suverænitet til at indrette sin skat, og også selv at vælge, om man vil have en høj eller en lav selskabsskat, al den stund, at en høj eller en lav selskabsskat er jo ikke i sig selv et udtryk for, hvorvidt at et ens land er et skattely. Det er jo noget sludder at påstå det, og det ved I jo også godt, og det ved Niels Husang jo også godt lige på det her område. Hvorvidt at man nu det vil jeg tage bagefter. Ja. Jeg tror også for at få Niels... Ja, naturligvis. Jeg bliver bare så grebet af det. Selvfølgelig, ja. Det er jo også gribende stof, spændende stof, synes vi jo i hvert fald. Niels, deler du Pernilles optimisme og tro på, at det her det er faktisk noget, hvis vi ser tilbage om 10 år, at vi kan se, at det har bevæget sig i den rigtige retning? Hvad er dine tanker egentlig om det? Ikke hvis vi følger hendes politik i hvert fald, så tror jeg ikke, det bevæger sig i den rigtige retning. Men jeg tror, det kan man anskue på to måder. En pessimistisk måde ved at kigge på Ludwig Wiers graf, der kan vi jo se, at større og større andel af profitten bliver skiftet, eller bliver flyttet over i skattelylande, og det tyder på, at det går i den gale retning. Men det er rigtigt, at vi ser helt klart et øget momentum, og vi ser for første gang, også for mig at se, nogle forhandlinger, hvor der er håb. Altså der foregår OECD-forhandlinger i øjeblikket med en deadline til sommer, og det er jo især EU og USA, der skal blive enige. Og det man diskuterer er jo to ting, der er to søjler i de der OECD-forhandlinger. Den ene, det handler om, at ændre på de principper i det internationale skattesystem, der handler om, at man kun bliver beskattet der, hvor man er fysisk til stede. Der er jo mange af de her digitale selskaber, der tjener penge, selvom de ikke fysisk er til stede, Facebook og Google osv. via reklamer. Og der må man altså have ændret på nogle af den ret, der er til, hvor de skal beskattes. Det er den ene søjle, og den anden søjle, det handler om at lave en minimumseffektiv selskabsskat. Og der har Joe Biden jo modsat Donald Trump sagt, at det går han ind for, og han vil heller ikke have nogen såkaldte safe harbors, altså nogle steder, hvor man kan registrere sig og så undgå de her regler. Så det ser faktisk ud til, at der er reelle fremskridt i de der forhandlinger. Og jeg mener også, at hvis de store lande går sammen og siger, at vi vil have en minimumseffektiv selskabsskat, så kan vi presse de der skattelylande til, at det kan godt være, at man er registreret der og betaler 0% på Cayman Island, men så opkræver vi bare resten. Så opkræver vi op til den der minimumseffektiv selskabsskat. Og det kan vi jo gøre, hvis de store økonomier går sammen om det og aftaler det i OECD. Så derfor synes jeg, der er noget håb nu for første gang i lang tid. Ja. Det er nemlig rigtig spændende, og hele OECD-sporet er også noget, vi følger med stor forhåbning og spænding og ser, hvad der kommer ud af det. Jeg kunne måske være lidt interesseret i, Pernille. Vi har jo hørt fra dig tidligere, at et skat netop, som du har sagt, skulle være et nationalt anliggende, og du har været relativt kritisk også over for en EU-mindstesats. Hvad er dine tanker og dit partis tanker om, hvis vi får en OECD-aftale globalt, hvor de her nogle 130 lande, der har forhandlet over de sidste 2 år, når frem til en global mindstesats? Vil du så tænke, at det er en god idé og noget, som Danmark naturligvis bør følge? Nu tror jeg, man skal passe på, at man ikke blander tingene sammen, fordi et er, at OECD kan nærme sig, og det vil jo være glædeligt, en løsning på, hvordan man beskatter selskaber, som i dag ikke bliver beskattet, altså især de her digitale virksomheder. Det kan ingen have noget imod, at man finder en global løsning på, for det er netop en global løsning, der skal til, og det er jo egentlig også, så vidt jeg forstår, forhandlingerne fra dagens møde i skatteudvalget her i parlamentet, også det, man har fokuseret på primært. Men at trække en lighedstegn derfra også til, at det betyder, at nu skal man have en global ens selskabsskat over det hele,
det er simpelthen noget vrøvl, og det vil også være forkert at gøre det i respekt for, at alle virksomheder er ikke digitale virksomheder. Så vi skal ligesom skille virksomhedstypen ad fra de andre virksomhedstyper, der findes og har fandtes i mange, mange år. Og der er det min helt klar mening og holdning, og det er det Konservative Folkepartis holdning på det her punkt, og den deler jeg med rigtig mange i PP-kasse, lov og forsikrernes husang omkring, nemlig at skat er et nationalt anliggende, fordi selskabsskat er en del af alle mulige forskellige slags skattetyper, som det enkelte land designer, så det giver mening i forhold til at være konkurrencedygtig og attraktiv for både mennesker at bo i, men i høj grad selvfølgelig også i forhold til at tiltrække virksomheder. Så jeg bliver nok snarere mere bekymret ved forestillingen om, at de store lande i et internationalt regi lige kan bestemme, hvad skattesatsen skal være. Det tror jeg simpelthen ikke er i de små landes interesse overhovedet. Så jeg vil bekymre mig rigtig meget, hvis det begynder at være logikken, også fra det danske socialdemokrati. Det tror jeg faktisk ikke tjener danske virksomheder og især danske arbejdspladsers hensyn overhovedet. Det vi skal have, det er selvfølgelig styr på, hvordan man undgår skattesnyd, skatteunddragelse, og det skal vi med nogle skattebaser og nogle ordentlige, objektive og fair værktøjer, som skiller det ad, så vi kan komme efter dem, der rent faktisk er de brodne kar, som jo trods alt er et mindretal. Ja, tak. Og nu må vi jo også se, om der overhovedet kan komme noget enighed i OECD. Det er jo stadig et stort spørgsmålstegn. Jeg tænker, at vi har fået et spændende spørgsmål, som tager debatten måske helt ned fra de store OECD-processer til virkeligheden meget håndgribeligt lokalt niveau, nemlig i forhold til, hvad kommuner kan gøre i forhold til også at sætte fokus på ansvarlig skat i deres udbud. Der er nemlig et spørgsmål fra Jørgen Hvid, som spørger til EU's udbudslovgivning, som gør det svært for danske kommuner at udelukke selskaber, som de har tegn på aggressiv skatteadfærd eller bruger skattely. Han spørger til, om hvordan I forholder jer til det. Er der, føler I, at hvis det ikke skal være helt op på de der store, globalt, at nogle store lande skal bestemme over, hvad for nogle skattesatser vi skal have, er det så en anden måde at gøre det på, at man kunne kigge på, hvad kommunerne kunne gøre for at opfordre deres samarbejdspartnere i den private sektor til at være mere ansvarlige, når det kommer til skat? Og jeg tænker, at I har en rolle som EU-parlamentarikere i forhold til at udvide det handlerum, som kommunerne har. Og måske, Niels, du vil starte på den. Ja, det er et problem, Christian, det her med, hvad kommunerne kan gøre. For de kan jo gøre det, jeg tror faktisk, at det er jer, der laver de der skattefri charter, kommuner. Så det ved du mere om, end jeg gør. Men jeg tror, der er nogle begrænsninger for, hvad man kan gøre som kommune, fordi man skal jo leve op til udbudsdirektivet, og man må ikke sådan diskriminere virksomheder, medmindre man har virkelig solide bevis for, at der er ulovligheder eller andre uregelmæssigheder, tror jeg. Det er min forståelse af det, og derfor tror jeg, at vi skal have lavet det udbudsdirektiv om, altså og sagt, at man må godt som kommune afbryde forretningerne med skattely og skattelyselskaber og bruge det som kriterium. Det skal vi have gjort helt klart, og det ved jeg fra en ven, jeg har, der er valgt i Aarhus Byråd, og det har de altså problemer med der. Så det synes jeg, vi skal have lavet om. Så vil jeg bare lige sige, Christian, hvis jeg må, det som Pernille Weiss siger omkring, at der er nogle store lande, der vil bestemme, hvad man skal betale i selskabsskat, det er jo, altså, det passer jo ikke. Der er jo ikke nogen, der siger, at vi skal have en ens selskabsskat. Det er sådan en stråmand, som jeg ofte hører. En ens selskabsskat i EU, det er der ingen, der argumenterer for. Vi siger, at der skal være et minimumsniveau, sådan at man ikke kan dumpe skatten, og det ser vi jo, Pernille, og du siger, at vi skal følge loven, og det skal foregå at følge loven. Jamen, problemet er, at det er lovligt i dag. Det er lovligt for Irland. Merete Vestager har anlagt sag, hun er blevet afvist, fordi det er lovligt i dag at dumpe skatten til 0,005%. Det er da loven, vi skal have lavet om på, så. Og det handler ikke om, at vi alle sammen skal betale den samme selskabsskat.
men vi skal have et minimumsniveau. Det er ikke i Danmarks interesse, det er ikke de små og mellemstore virksomheders interesse, som du siger, du repræsenterer, at kæmpe selskaber kan betale lavere skat end alle andre. Og det er det, vi skal lave om på. Ja, måske Pernille, en respons både i forhold til kommunerne og udbudsområdet, men også i den konkrete kommentar, at det er de små og mellemstore virksomheders interesse, at vi ikke har en bund under selskabsskatten. Ja, det er det. Og det bliver Niels og jeg aldrig nogensinde politisk enige om. Også fordi, selvom du så lavede en ens minimums selskabsskattegrænse i EU, så vil man alligevel kunne lave nogle kompenseringer for det i det enkelte land, hvis man alligevel ikke vil acceptere, at den skal have en vis minimumsniveau. Altså det er simpelthen skruen uden ende. Det er meget bedre at arbejde efter, hvordan man laver en ordentlig ligningsskattebase, sådan så der rent faktisk bliver svaret skat. Og så skal der selvfølgelig, og det er jo det, der er ved at være skub i, findes ud af, hvordan man skal beskatte digitale virksomheder. Det er jo det, der er casen med Irland. Så vi skal også passe på, at vi ikke blander igen for mange forskellige virksomhedstyper sammen. Men hvis jeg hurtigt skal svare på spørgsmål i forhold til udbudsreglerne, så jeg er helt med på, at udbudsdirektivet trænger til en revision af mange forskellige årsager, i høj grad også i forhold til klimaomstillingen, fordi det er stadigvæk lidt for elastisk at lave kriterier på kvalitet i forhold til, hvem der skal vinde et udbud. Det ved jeg efter at have været 12 år i byggebranchen og har givet talrige af tilbud, hvor det alligevel endte med, at det var den, der kunne lave det billigst, også selvom det var en dårligere kvalitet. Så man skal være åben for muligheden for, hvordan at man også kan lave nogle, hvad skal man sige, nogle helt objektive færdselsregler for, at man ikke laver offentlige udbud og lader nogen vinde, som laver decideret skattesnyd og kriminel skatteunddragelse. Jeg tror så desværre, at det er en relativt svær opgave at sætte sig for at gøre. Men jeg er i princippet ikke afvisende over for, at det giver meget god mening. Det, der i hvert fald ikke giver nogen mening, det er, hvis man begynder at lægge følelser og synsninger ind, sådan så at man hænger nogle virksomheder ud, og det kunne jo godt være nogle i jeres miljø, hvis jeg må være så fri, Oxfam fra Mibis, som vil sige, kommer ind imellem også med nogle påstande om, hvem der er synderne i den her verden. At hvis nogle virksomheder bliver hængt ud på et ikke sagligt, ordentligt, redeligt og fair grundlag, jamen altså, så er vi jo tilbage i det vilde vesten, og det synes jeg altid ikke, at næste generation fortjener. Så vi skal jo finde en måde at gøre det på som er fair og reelt og ordentlig. Meget enig, og også en af grundene til, at vi igennem mange år faktisk har haft et meget tæt dialog med den private sektor om de her spørgsmål, og jævnligt mødes med nogle af de store danske virksomheder og pensionskasser. Vi er jo endelig ved med det. Det er klogt. Det gør vi. Jeg vil måske her til sidst stille et ret simpelt spørgsmål. Temaet for i dag har jo ligesom været EU-skattelylande. Og vi har måske gået lidt rundt om den varme grød. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre, både fra dig, Niels, og fra dig, Pernille, vil I karakterisere lande som Irland, Luxembourg og Holland som skattely, eller føler I, at det er et misvisende label at putte på dem? Mener I, at de kan karakteriseres som reelle skattely? Det er der jo en vis uenighed om stadigvæk, så jeg synes, det kunne være spændende her, som det allersidste at høre. Og jeg ved ikke, om vi skal starte igen, Niels, hvis du afslutter så også som mulighed for at komme med din endelige kommentar, hvis du har nogen. Ja, det mener jeg, Christian. De er skattely. Altså, hvis man mener, at skattelylisten, EU-skattelylistes kriterier holder vand, så må man også mene, at de her lande er skattely. Fordi et af kriterierne er jo, at man laver sådan nogle sweetheart deals, eller man diskriminerer og siger, vi har en selskabsskattesats, men lige præcis det her multinationale selskab, den behøver I ikke betale. I skal betale en lavere skat end alle andre, fordi så kan vi tiltrække jer, og så kan I overføre overskud til os. Og det må man jo sige, at de lande gør, altså med blandt andet Apple og Irland, der har lavet den her aftale, men det er der mange eksempler på, at de gør. Så de er skattelylande.
Og jeg synes, til sidst vil jeg bare afslutte med at sige, det er jo tankevækkende, at som det blev nævnt i et af de første oplæg, så er de lande, vi mister flest penge til, i de skattelylande, vi mister flest penge til, det er lande i EU. Når Hollands premierminister, som lige har vundet valget igen, Mark Rutte, han anklager de sydeuropæiske lande for at føre uansvarlig økonomisk politik, og de bruger for mange penge, og de lever ikke op til EU's regler for underskud, så har han en pointe i, at de skal selvfølgelig reducere deres underskud. Men når han så samtidig fører en politik, der er en ren skattelypolitik, så må man jo rette lommelygten på ham og sige, prøv at høre, hvem er det, der fører uansvarlig politik? Hvem er det, der ligger de andre til last? Holland ligger i den grad hele EU til last ved at føre en politik, som røver vores statskasser. Og derfor mener jeg, at vi bør have en skattelypagt i EU, hvor vi simpelthen følger op på det her. Kommissionen skal følge op på det, og landene skal have bøder, hvis de ikke retter op og stopper med at være skattely. Og det vil være min afsluttende replik. Tak. Tusind tak. Pernille, din afsluttende replik. Jamen, jeg vil gerne starte med at sige tak, fordi jeg måtte få lov til at komme med her i eftermiddag. Også kastet ud fra, tænker jeg, kriteriet, at hun mener det stik modsatte end os. Så det er jo rigtig sjovt at have en diskussion. Men jeg synes faktisk, den har været rigtig... Den har været god, og den er også nødvendig. Så den det stiller jeg gerne op til igen. Det skal jeg tak for. På det sidste spørgsmål, som bliver lagt op til, at hvad jeg føler, om jeg føler, at Holland og Irland og Malta er skattelylande, så bliver jeg simpelthen nødt til at afvise den form for spørgsmål, fordi jeg gider simpelthen ikke at være med til en diskussion, hvor det handler om følelser. Jeg vil gerne have en diskussion på fakta. Og det, der jo er hele humlen i den her diskussion, det er, at den støder ind i den nationale suverænitet i forhold til indrettelsen skattepolitik, sådan som man gerne vil, men også i forhold til, om nogle lande forsætligt hjælper nogle firmaer til at unddrage sig på kriminel vis. Det er derfor, at Margrethe Vestager, hun fører de sager, som hun gør, og det skal hun have stor tak for, fordi det er med til også at flytte den her over fra et følelsesfelt til et lov og orden og et jurafelt. Og det kan jeg kun bakke op omkring. Der har jeg en meget, meget nøgtern tilgang til alle EU-lande i forhold til, om man, om jeg så må sige, forbryder sig i forhold til en vis form for hvad skal man sige, kollegial opførsel. Men lige frem at sidde her en tirsdag eftermiddag og udnævne nogen til, ud fra mit følelsesapparat, om hvorvidt jeg synes, de er skattelylande eller ej, det gider simpelthen ikke at svare på. Så nej, mit svar på dit spørgsmål, det er nej. Jeg vil meget hellere have vores diskussion over i faktafeltet og jurafeltet. Så kan vi tage den derfra, fordi så er det også meget nemmere at tage diskussionen med dem selv, om hvorvidt de føler, at de på et nøgternt og konkret niveau gør noget forkert. Altså det er der, vi i et aftalebaseret demokratisk kontinent må finde hinanden. Ellers så får vi jo aldrig løst nogle problemer, hvis det er ren og skær følelsesregister, der skal styre det. Super. Tusind tak. Og jeg kan i øvrigt henvise til en fin rapport, som vi i Oxfam udgav for et par år siden, som netop at gøre det her til en faktabaseret diskussion, hvor vi netop prøvede at bruge EU's egne kriterier for, hvornår man er et skattely på EU's egne lande, og som sagt nåede frem til, at der var 5 lande, som vi mente brød med EU's egne kriterier. Jeg vil sige tusind tak til nogle rigtig, rigtig fine oplæg, og for at stille op, Pernille og Niels, og til vores eksperter og aktivister, Chennai hele vejen med fra Kenya, John og Ludvig. Jeg vil også takke alle jer, der har tunet ind og set med. Jeg håber, I har fået noget ud af det, og beklager, at vi er gået en smule over tid til her til sidst. Jeg vil som det allersidste gøre opmærksom på, at vi har nogle tilbud til dem, der måtte være interesseret. Vi har et næste skattelydebat, som foregår nu på fredag på engelsk, hvor vi har skatteminister Morten Bødskov, taler fra Europaparlamentet og fra EU-kommissionen og aktivister til at snakke om, hvad vi gør ved skattely. Så en forlængelse af denne debat, vi har haft i dag.
Og så har vi selvfølgelig også et tilbud om, at man kan engagere sig i kampen mod skattely i Oxfam IBIS, blive klogere på nogle af de her ting, netop sætte sig lidt ind i fakta, være op og ned i den her lidt svære debat. Så det inviterer vi alle til at gøre, hvis de har lyst til det. Og med de ord vil jeg bare sige tusind tak for i dag.